Du skal ikke holde den sådan der. Man kan jo ikke se, hvad der står. Hvad er det, den der 6? Det var det her. 94. Eller 99. Windows 98, det er det, der er. Den mangler en. Nej, den kommer Skal ikke. lige meget på det. Den kommer ikke ind. Stop. Så, kom nu ud. Ja, det har du gjort. Det er filmen, der er sådan. Ja. Det skal aldrig noget nyt. Nej. Det var sjovt. Hvorfor er det? Skulle vi lave en til, eller var det fint? Skal vi ikke lige have pause? Hvad? Jeg tror ikke op til din bygning. Hvorfor nu? Vi kan lige gøre det her. Vil du bygge den op? Det er vildt. Skal vi måske lige starte tiden? Emil, Ja, men jeg skal have noget. vi kan bare... Ikke noget? Det vil være noget, der hedder... Er du klar til bare, skal vi ikke bare afline med det samme? Vi vil også have en... Bare lige om 20 sekunder, så er det 3 minutter. Vi skal lave en selv. Jamen, fucking ny kondensator, din fucking... Vi behøver kun én til. Så nu holder vi lige pause. Vi behøver kun den ene. Ja, når han står og siger... Okay, skal vi aflade? Der er mere end én. Så har vi to. Trækker stik ud. Det er det samme som at Hvad? sige... Trækker stik ud nu. Eller det siger i hvert fald mere end én. Sætter dem sammen. To, for eksempel. Hvis du kigger. Nu. Ja, ja. Jeg tror godt, vi kan styre sig selv. De andre havde også kontorer. Og det vil sige, at det var fint. Så er det dårligt, eller hvad? Ja, skal jeg lige slette det hele?
stoppe, når den kommer ned på halvanden. Eller bare ved 6 minutter. 6. Så er det her Hvor lang tid er det? et halvt minut. Det lyder meget fint.